Peter? Lige om lidt. Mausund, hun er nemlig begyndt at vise de første tegn på, at hun er så småt på vej hen mod de her famøse 36 timer. Så er, at vi over ved vores introduktionslove kommer til at åbne i tide og utide for at holde øje med, hvordan deres adfærd er over for hinanden. Der kommer til at være trammer imellem dem. Og ud fra deres adfærd, så kan vi altså finde ud af præcis, hvornår det rigtige tidspunkt er. Vi holder nemlig især øje med, hvordan Mausund står. Hun skal nemlig stå helt stille med lidt svej i ryggen, og så gerne med en lykkelig have. Når hun står sådan, så åbner vi for sluserne, lukker schengen herind, og så har de altså 1,5 døgn til at være på date herinde i Mausunds anlæg. Det er ikke noget, vi har prøvet før. De andre år, der har vi prøvet nogle forskellige strategier, vi har gået indenfor. Pandaerne har haft alle 3. Nu går vi altså lidt tilbage til, hvordan vi startede det hele, og det er altså det her med at introducere den gode ting. Tag god tid, så vi krydser fingre, satser, og så er vi klar til at drikke den champagne, som